spise hvad? Du kan bare ikke lide Benny Jams og chili længere, eller hvad? Altså, vær lige helt ærlig. Glæder du dig ikke til at se gutterne igen? Prøv, alle siger til mig, at du er blevet mega kærestekedelig. Kærestekedelig? Ja, på en eller anden måde, så er det min skyld, at jeg med livet for andre forpligtelser, end at drikke hjernen ud hver weekend på dagens valg bodega. Fint. Prøv, helt seriøst. Er det sådan, du har tænkt at være hele turen? Fordi, er det godt? Vi er bare dine venner, som gerne vil have dig med på en tur til sommerhus. Prøv, det skulle forresten være mega hyggeligt. Og du sidder her bare og har den dårligste attitude nogensinde. Der er ikke nogen chance for, at det er, at vi når at køre dig hjem lige nu. Så prøv, ved du hvad? Du kan lige så godt prøve at bare få det bedste ud af det lige nu. Ja? Godt så. Home sweet home. Det sted her skulle da enormt, mand. Jeg går lige ud og finder et sted, hvor jeg kan pakke ud. Ja, det er super. Tobias. Ja, er der lækre damer derude og sådan noget, så du står og kigger så længe? Landevej. Altså, hvor tit sker lige sådan noget? Okay, så ikke før i morgen altså? Nej, okay. Ja, vi ses i morgen. Okay. Hvad sker der? Gutterne har punkteret et dæk på landevejen. De kan ikke være her før i morgen. Altså, hvad er pointen? Skal vi ikke bare se hjem? Nej, prøv at, ved du, jeg har taget frysepizza med, og jeg har min bil, og jeg er pissesulten. Hvad er du ikke selv sulten? Jo. Det taler også til sig selv. Jeg render lige og henter den. Jeg tror, når man fylder 16, så kan man købe øl, vin og shots, der har en alkoholprocent op til 16,5. Vi går ikke irritere. Krille! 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 Søs, Christian, det er ikke sjovt, mand. Hey! Christian? Hvor fandt du din lommelygte hen? Det er godt, du fandt den. Fordi der er i hvert fald ikke noget lys, der fungerer hernede. Hvordan gjorde du det? Hvordan gør jeg hvad? Du stod lidt der, så kom gående ud af døren. Du var der for 2 sekunder siden, og nu er du her. Okay. Jeg aner ikke, hvad du snakker om, fordi jeg har været hernede hele tiden og kigget efter noget mad, vi kunne spise. Fordi jeg kunne ikke finde pizzaen i bilen, end jeg når se. Du gemte pizzaerne for at lokke mig hernede i kælderen her. Jeg er altså pisse. Alle.
Min ven, han er lige blevet slået ihjel. Rolig nu. Du siger, han er blevet slået ihjel. Ja, han er nede i kælderen. Han ligger der lige nu. Er du sikker på det? Hvad mener du? Jeg spurgte, er du sikker på det, Tobias? Tobias, du skal komme ned i kælderen igen. Krille han er på benene, og han vil gerne sige hej til dig. Siden du ødelagde lanternen, så har jeg efterladt en lille lighter, du kan bruge til at lyse med i døråbningen.